Og måden appen virker på, det er, at den bruger de her tracking markører, som man kan se på de her objekter her, til at sådan gribe fat i, hvad skal man sige, inde i appen, så den har et jordnært, et virkeligt element at gribe fat i. Så den her tracking markør, den er 10 x 10 cm, så appen, når den ser den, så ved den, hvilken vinkel den har, rotation, position i rummet og størrelsen, fordi den ved, den er 10 x 10. Så når vi åbner appen her, så kan vi se, at den beder os om at vælge vores niveau. Så vi har fra udskolingen 7. til 9. klasse, gymnasiet, og så gymnasiet er avanceret. Og det de forskellige niveauer gør, det er, at de giver adgang til forskellige features, lad os sige, eller elementer inde i appen. Så du kan se, når jeg åbner den, så har vi den her tallerken, cirklen, oven på den her tracking markør, som jeg viste før. Og den vejede 282 gram. Så hvis jeg lige starter med at gå ind i indstillingerne og sige 282. Og du kan se, det er indstillingsmenuen for udskolingen. Det eneste de kan, det er at vælge hvilken retning elementmenuen scroller i, og så fortælle hvor meget klodsen de bruger den vejer. Eller bogen, eller hvilket som helst ting, der har tracking markøren på sig. Og det er fordi, når de så samler den op, så vil den her lige nu veje de der 282 gram. Så hvis jeg går ind og vælger et element fra den her menu, for eksempel guld, så har jeg nu 282 gram guld i hånden. Og det er den størrelse, det vil have ved den vægt. Og vi kan se oppe i toppen her, der har vi rumfanget i liter, som er noget, de kan forholde sig til. Og densiteten i gram per liter. Og så nogle mål på den her klods. Hvor højt den er, hvor bred den er. Og sådan vil det være ved alle elementerne. Og så kan vi jo se, så kan de få illustreret, at selvom den her, den også kun vejer 282 gram, så er den meget større, fordi den er lavet af aluminium og ikke guld. Og det er ligesom for at introducere dem til det her begreb densitet, og hvordan det har en effekt på rumfang. Så hvis vi prøver at ændre niveauet til et højere, ligesom der står i menuen, vi kan til hver en tid ændre den ind i indstillingerne. Så hvis vi nu går til gymnasiet og åbner elementmenuen, så kan vi se, at det er stadigvæk kun metaller og væsker, vi har adgang til. Og det er for at prøve at introducere de forskellige ting gradvist, sådan så det ikke overvælder brugeren. Så nu når vi er på gymnasieniveauet, så hvis vi kigger ned i højre hjørne, så kan vi se, at vi nu har fået en menu, hvor vi kan vælge forskellige faconer. Og det er for at sige, at når du er på det her niveau, så burde du kunne udregne rumfanget af faconen, og så ligesom se, at det er det samme som det rumfang, der er illustreret op øverst. Og hvis vi åbner indstillingsmenuen, så kan vi nu se, at vi har adgang til at ændre enhederne, vi bruger. Så vi kan bruge de samme som før, brugerdefineret, eller vi kan sige, at vi vil have standardenhederne, SI-enheder, som også er et begreb for gymnasieeleverne. Og nu har vi det hele i kubikmeter og kilo og meter. Yes. Og så til det sidste niveau, hvis jeg går ind og vælger gymnasie avanceret, så kan vi se her i indstillingerne, at vi har fået nogle nye værdier. Vi har temperatur og vi har tryk, og det kommer til at betyde noget lige om lidt, når vi skal kigge på gasser. Men hvis jeg lige vælger et element hurtigt, så kan vi se oppe i toppen fra før, menuen er den samme, med den bare fortæller dig, hvad er rumfanget og hvad er densiteten. Men som noget nyt i det her niveau, så kan vi slå det her til, der hedder vis rumfangsudregninger, som giver dig den formel, der er brugt masse over densitet for at udregne rumfanget. Og det er måske ikke så svært, de her med metallerne, med soliderne, fordi det er en knap så kompliceret formel. Så en anden ting, der er introduceret her, det er et feature, der hedder stationary tracking. Så hvis jeg nu placerer den her klods på bordet, og så lige holder den stille et øjeblik, og så siger stationary tracking til, så vil den nu bare huske, hvorhen det element er i rummet. Så den behøver ikke at se tracking-markøren længere.
Den vil altid huske, hvor den er. Og det er rigtig brugbart, når vi kigger på gasser. Så hvis vi tager en gas som radon, så kan du se her ved den masse, og nu betyder massen ikke så meget, for jeg har den ikke i hånden, så det er mere nummeret. Så jeg har nu den her slider, hvorpå jeg kan ændre, hvor meget masse af det her radongas, jeg har. Og det her, yes, lad os bare tage den. Men jeg kan også ændre på, hvilket tryk den her gas oplever, for at se, hvad effekt det har på dens diameter. Og densiteten bliver ved med at være den samme, men rumfanget ændrer sig. Sorry, ikke densiteten bliver ved med at være den samme, men massen bliver ved med at være den samme, men densiteten ændrer sig baseret på tryk og temperatur, som jeg kan se her illustreret, hvordan jeg kan ændre på de her. Og igen, jeg har adgang til det hele, så hvis jeg vil have det hele i standardenheder igen, og jeg gider ikke længere have længdemarkeringerne, så jeg vil se, at jeg har det nu i Pascal, og jeg har temperaturen i Kelvin, massen i kilo,